Hej, Lloyd, ude i det ganske landskab. Jeg er på dig, det er The Potter Experience. I dag har jeg Fausing med mig. Nej, det har du ikke. Og det har jeg. Det har du da i hvert fald. Og så har jeg Narsen.dk med. Blue Oint, Kit, Head. Det har du da i hvert fald ikke. Vi er i gang med at lave vores Let's Play. Og så prøver lige at se, om jeg kan finde den sidste hernede. Nej, det tror jeg ikke, du kan. Det kan jeg. Måske. Måske kan jeg finde ham. Måske. Måske kan jeg finde den stemme. Den frække stemme. Den frække stemme. Oh! Jeg fandt dig! Yeah. Sådan der, mand. Yeah! Hej, hej. Hej, hej. Nå, jeg går op igen. Øjeblik. Jeg hopper op igen. Så ja, vi er... Yes. Nå, hvad skal vi... Jeg skal give dig flint, Molle. Ja, vi skal lave noget industrial craft. Hvad, vi skal bruge en iron prudence, eller fanden er det? I skal bruge en macerator først, tror jeg. Nej, jeg skal bruge en generator først, eller først, tror jeg. Jamen, så laver jeg sådan en bass. Generator. Den koster et furnace, en machine block og et batteri. Så du siger, at I skal bruge 8 refined iron? Ja. Det, vi har faktisk ikke noget. Jeg skal have noget speed. Så skal vi jo lave noget. Men batterier kan jeg ikke huske, hvordan man laver. Det er tin, redstone og rubber. Jeg går ud af, at han har rubber så. Okay. Det lyder del med der rar. Oh, vi har meget mad, mand. Fuck. Ej, må jeg se. Ah, det er standard, ikke? Nå. Jo, det er... flintmolle. Ja. Her. Der er lige nok til en masse redder, ikke? Vi skal jo lave sådan en extractor plads i det. Ja, fordi at, ja, vi mister... Fordi at det spilder rubber. Ikke men, der, men vi er nødt til at få det rubber på den dårlige måde. Har du noget redstone, mand? Ja, den der har jeg lagt over i den her kiste her med ores. Der er 2,5 stacks, ja. Kan vi ikke lige simulere, at vi alle sammen sover, så lige gør det dag? Okay. Martin, du snakker. Ej, nu bliver det der morgen. Wow. Jeez. Martin.dk, Danmarks Jesse Cox. Hvad der fuck? Der er fug. Sprog noget kov og wiring og noget... Jamen altså, jeg har jo 459 subs, ikke, man? Jeg har bare mega store. Det var da en sød lille kanal, du har. Hey. Lille hyggekanal, ja. Hvad havde jeg tænkt på? Kan du ikke lave noget kov og wiring, eller hvad fanden det hedder? Jo. Har vi noget... Behøver vi egentlig at have rubber på i starten? Nej, men det holder også på strømmen, jo. Ja, du mister meget strøm. Men altså, det gør da lige meget, at vi mister lidt strøm. Nej. Det er meget strøm, du mister. Nå, men altså, vi skal jo bare lave sådan en extractor der, så vi lige hurtigt kan den op og køre. Control yourself. Du vil lige så godt gøre det ordentligt fra starten af. Så tror jeg, det er bare lige, vi slapper fuldstændig af. Lol, der er grønne, de der bikuber der. Hvis det er inde i summen, så er de grønne. What? Det er unholy bees. Ja, wow. du kan faktisk lave helvedes bier. Ja. Og de skader dig, hvis du kommer tæt på dem. Jeg tænkte på, om vi skulle lave noget med bier også for en gang skyld. Ja, det skal vi i gang. Vi skal have noget beeswax. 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 Ja, det tænkte jeg også, vi har været sådan en gang. De der bier der, de har swag. For det er top swag. Nå, nej, det bliver man jo bandet for på YouTube også. Det er jo copyrightet. Ikke på dig. Jeg er ikke blevet bandet på YouTube, jeg blev bandet på Twitch. Ja, men det er da det samme. Ja, det er det samme. Fakt er, du blev bandet. Det kan lade være med at være så sippet. Ja. Bare fordi jeg sidder og hygger med noget musik. Man du siger lukkes. Det bare på dig, så dræber jeg den på dig. Jeg er ved at høre det, fordi jeg så får de flere fans. Ja. Hvad var det? Guns N' Roses Welcome to the Jungle sidste Welcome sang. To the Jungle. Det var sidste sang, jeg fik lov til at spille. Det var bare fordi, at nogen der så min livestream, der følte sig. Skal vi så også lige bande ham på hans YouTube? Welcome to the jungle! Ja, det kunne være meget godt, hvis det var, hvad det hedder, om lidt bliver her stille. Ja. Om lidt bliver her stille. Bandet. Bang! Der er olie der igen. Var det ikke det? Jo. Fuck, der er meget olie i det her område. Olie. Nå ja, det er også en lille her, det tror jeg, vi kan have meget nyt af, faktisk. Ja, det tror jeg også. Jamen altså, nu, vi har 2 rubber insulated. Nice. Skal vi bruge en del? Jamen, skal vi ikke kun bruge 3 til at starte med? Skal vi lave det der circuit til at lave maskinerne? Jeg vil lave det der circuit i hvert fald til macerator.
Okay, cool. Ja, har du rubber til det? Nej, det er det, jeg er ved at skaffe. Det er det, jeg er ved at skaffe. Nå! Så skal jeg nok sørge for kog og kage over. Ja. Kog, det var det nemmeste at lave af det. Det er bare lige at lægge træ ind i. Lol. Ej, hvor ser det fint ud. Vi har lavet sådan en lille hytte ind i den her dal her. En lagerbygning, der er halvt færdig. Laver I bare en hel masse uden, man kan se det. Men Potter, det ved ikke, om du skal forklare lidt om serien. Jamen lad os forklare lidt om serien. Vi har bygget en lagerbygning, inden vi startede her. Mm. Hvor vi har kister, og de kommer til at blive opgraderet der, for de står sådan lidt mærkeligt, for det ikke er dobbelt kister og sådan noget. Så har vi bygget et IC2-rum herinde, fordi at alle vores forskellige mods kommer til at være i forskellige rum. Det vil sige, at vi kommer til at have en togstation, vi får bygget den. Kommer til at have et industrial craft rum herinde, til at starte med i hvert fald, og så kommer vi til at have et rum. Martin, jeg kigger dig snart lidt. Til at... du er bare... for satan, mand. Det er til at... for helvede, Martin, nu tager jeg tråden. Til et strømrum, så vi kan have al vores strøm dernede, så al vores strøm kommer fra et rum af. Og al vores olie og al vores forårsvis, der kommer fra et andet rum af. Og et bikuberum og whatever. Sådan en lille by. Åh, nej, det gør du ikke for dig. Jeg kan bare høre det. Åh, satan, mand. Jeg kan høre det ramt i den. Hvis der er nogen... Hvis der er nogen... kabler, Martin? Ja. Hvis der er nogen, der ikke kender definitionen af en fanboy, så prøv at kigge på Martin for 2 sekunder siden. Der ligger gummi i det her førendesmålet. Nu står vi på alt det gummi. Har du givet mig de kabler, eller? Ja, du har lootet dem. Har jeg lootet dem? Der ligger rubber i det venstre. Der skal også rubber, ja. Jamen, jeg har 2 rubberkabler her, ja. Jamen, du skal have nogle flere i hvert fald. Det er en start. Skal ja, det er det. Ja. Skal der have? Tag nogle flere kavler. Nej, der var nok lige en tand for meget, det der. Sådan. Du skal bruge 6 i alt, faktisk. Ja. Ja, til... Oh my god, jeg dræber Martin på den tid. Nå, vi har ikke mere rubber. Nej, vi har ikke mere... Nej, det er ordentligt. Vi har ikke mere rubber, det der ligger i kisten. Eller ikke i kisten, i furnacet. Der ligger en masse her. Okay, der er 3, der er op, men der er ikke nogen sticky raisin på det. Så skal det bare fucking væk. Ja, det der er useless træer, men jeg gider dem ikke. Skal vi så bare fælde dem, eller? Jeg har sådan en fin lille ting her, der kalder sådan... Hvad kaldes det? En økse. Nå, okay. Det var så godt. Tror du, det kan være et bug? Det der... Nej, det er potter. Pot. Nå, jamen, så er vi allerede godt i gang. Ja, for færdig. Nå, jeg går over og finder noget mere rubber, for vi skal fandme på meget af i start. Hey, jeg har sådan en, Har du sådan en tweet? Nå, nice. Så kan bare begynde her. Hey, vi har fået tømt tømmer. Vi har fået tømt den der rodkiste. Dygtig, Martin. Nej, så kan jeg komme op og fylde den op igen. Hey, det kan være, at jeg skal bygge en kælder i det her åndssvag. Eller den her... hvad hedder sådan en? Har I noget, må jeg lave en mark? Ja. Kan du ikke lave marken hernede, Martin? Jo, nede hvis jeg lige ved, hvor... Herovre. Og nu skal vi have noget mad først. Ja. Så kan vi lægge alle markerne sammen og sådan noget. Det er nede ved olien, det ville være... Jamen, jeg ved ikke, hvor fjern du er. Ja, jeg er om bag i C2-rummet. Om bag i C2-rummet. Nu snakker du med min amerikanske shit, når I lige er sang. Det lyder vildt, når du blander det med Fynbo. Okay. Ja, det gør det faktisk. Er det nede ved siden af olien nede, eller? Ja, dernede. Okay. Oh. Gem jeres koner, gem jeres børn. Eller gem jeres mænd, hedder det nok i stedet for. Nej, nu glemte jeg at tage seedsene med. For helvede. Jeg har 2 på mig, hvis du kan bruge det sådan noget overhovedet. Jeg mener vi har... Jo, vi har sgu 14 her. Skal vi ikke lave warp ned til marken? Vi kan bare lave... warp mark. Ellers skal vi lave portal guns. Det har vi ikke... Nu snakker hun jo om alle de lamper. Det er jo hygge hemmelighed. Jeg tror det er fordi alle vi har fået... Hvad siger du? Der er en eller anden, der har lavet alle lamperne, tror jeg. Op i spawn. Hvem har lavet dem? Det ved jeg ikke. Der er en eller anden, der har gjort det. Jeg tror det er Peter. Nå. No. Det er ikke en os 3, så må det være Peter. Og det er ikke en os 4, kan man sige. Og det er dig? Nå. Hvorfor så ikke lige credit for det, når man lige... Nice nok. Hvor lang tid så det så? 2 sekunder. 20 lamper.
Nej, hvor fint. Har du sat hendes søj på plads, eller? Ja. Så bare, så må du godt gå igen. Så hvem er der graver? Nå. No. Er du ved at udhule til kabler? Nej, til til rør, til, hvad hedder det? Sorteringssystemet. Vi skal have logistics på, når det virker. Det er til multiplayer. Nej, det kommer nok ikke foreløbig. Kommer? No. Det kunne være fedt, hvis det gjorde. Det var da utroligt med dig, man. Dit jeg vidste ikke, det var på vej op. Jamen, jeg går hen og udhuler til kabler ind under IC2-rummet. Ja. Vi går omforme IC2-rummet til et strømrum på et tidspunkt. Til sidst. Og lave, jamen, og så atomreaktor, det skal være langt væk. Ja. Bygget under jorden. Bygget langt ned under jorden, ja. Jamen, det, der bliver lang gang hen til der alt muligt. Jeg gider sgu ikke have, at det begynder at springe det hele luften. Hvor langt væk fra lagerbygningen, det hele tiden. Skal vi bare bygge den lige ved siden af? Jo, lige ved siden af lagerbygningen. Så har vi en macerator. Har vi en macerator? Nice. Yep. Skal vi lave en generator også? Det skal nok lige. Nej, men det skal nok lige. Kan vi ikke bare starte med at lave solceller der? Det der generator. Jo, men du, det kan vi ikke, nej, for du skal have strøm til maceratoren. Til at lave solcellerne. Nå, det er sgu da egentlig rigtigt. Men vi kan lave vandceller, tror jeg. Vand? Nå, vandmøller. Altså de der vandmøller der. Ja, jeg kalder dem altid vandceller. Og nu skrøjer jeg vand, ikke? Det er sgu watermills. Water strainer, watermill. Der var de. Det er vi faktisk... Nej, det er en generator. Så det vil sige, hvis vi bare laver masse generators, og så bare putter jern på, så er det vandmøller. Ja. Og så kan vi bare lægge dem ned ved... Nede i en eller anden sø, eller sted, hvor vi vælger, hvor al vores vand... strøm skal ligge henne. Men ligesom Joe gjorde. Ligesom Jojo. Ligesom Jojo. Rigtig, der er kommet nye træer. Nice. Mojo. Det er de to sidste samlinger, jeg har placeret næsten. Jo. Det er lidt random, hvornår de virker. Ja, det er derfor, jeg plejer at bruge, bruge kaktus til biomasse. Ja. Det er da det, vi gør på et eller andet tidspunkt, er det? Jo, tror jeg sgu. Skal vi bare lige lave sådan en kaktusfam? Hvor blev den af? Jeg har smidt kaktus deroppe også. Jamen, der, ja, der ligger... Jeg har også mit 37 inde på et eller andet tidspunkt. Hold så gør lige ned og... Vi skal godt bare starte den op med det samme. Ja, I kan så godt få lavet det med det samme. Ja. Var du ved at lave en generator, eller hvad var det? Nope, ikke længere. Nå, så går jeg i gang med. Okay. Bare lave, fire, vil jeg sige. Generatorer? Ja. Du kan opgradere dem til vandmøller med det samme. Det er bare en normal generator, ikke? Ja, bare en generator, så putter du bare fire jern i hjørnerne, når du har lavet den. Så bliver det til en vandmølle. Åh, men altså, nogen er der en street... Nej. En masse noget. Iron, i hvert fald. Ikke ja. Steven, har du minet en masse? Masse hvad? Bare masse materiale, så kommer jeg ned og henter dem, hvis det er. Nej, ikke. Jeg har sådan rent og gjort det lidt pænt dernede. Okay, cool. Vi skal lave et ender chest. Så når vi vil have kørt rails ned og alt muligt, det ser lidt godt ud. Martin, vi skal bruge nogle, noget mere jern i hvert fald. Ja, jamen, så må du jo fortælle Steven, han skal mine nu. Jeg har fundet noget herovre. Okay, jeg malkede lige træet for noget stik i racen. Nu kan jeg fandme ikke filme det. Jeg har ikke hugget det i hvert fald. Jeg har det ikke på mig. Du har lige mistet noget stik i racen. Hvor meget er en masse jern? En masse jern. En stack måske. Han er mere, tror jeg. Jeg har 36. Det er da en start. Så vi i hvert fald komme i gang med... Altså, en vandmølle, hvor meget kan den drive? Det ved jeg ikke. Men hvis du bygger mange af dem, så er det jo... De er pænere end solceller, vil jeg sige. Ja, fordi man kan gemme dem under vandet. Ja. Så hvornår har du gået op i... Sådan noget med, hvor pænt... Det skal altså pænt ud. Ligesom den der fabrik, der vi lavede i livestream. Nå ja. Og det var da godt nok pæn. Ej, den var faktisk fed. Ej, den var faktisk fed. Altså, designet af den var faktisk fed nok. Ja. Vi skal prøve at lave sådan en bare med concrete i stedet. Ja, okay, det kan vi godt bruge til byggemateriale. Det er bare et halvdyr materiale, tror jeg nok. Ej, det koster en... Nej, fire rebar og fire... Nej, fem stone. Nice. Og så får man 8 log af concrete. Ja. De der rebar, de koster 3 iron ingot for 4.
Oh my god, man, det er jo kæmpestort det her. Fuck. Jeg tror jeg har fundet den. What? Det er mega det her. Fuck det ser. Prøv at tape ind til dem på dig. 2 sekunder. Jeg skal op på det her helvedeshul, jeg kom ind i. T-P-O-B. What, man? What, der er diamant derovre. Hvor? Lige foran Steven. Løb, nej. It's raining, man. No. Du er på vej. Ja, jeg har simpelthen ikke fundet alt det jern her. Hold kæft, det er jo kæmpe det der. Jamen det er det, jeg siger. Det er mega sort. Oh my god. Så jeg skal lige lade noget ton. Hallo. Badum bam bam bam. Badum badum. Jeg er i gang med at gøre klar til Le Forestry. Cool. Le cool. Så jeg tænker lidt, at vi skal have en relativt stor biomassefarm på et eller andet tidspunkt. Så den skal være, altså der skal være plads. Gå nu væk, Bertha. Jeg gad ikke lege med lige før. Jeg gider ikke nu. Bertha. Bæk ho, mand. Sådan er. Det er, nej, det er mere. Jeg troede, vi skulle til at kalde Martin noget andet. Hey. Ja, det kan jeg egentlig godt huske. Det med, det kan jeg egentlig godt huske. Det var ikke sjovt. Jeg synes, det var mega sjovt. Det synes jeg sgu også. Det var du ikke med til, sjovt nok, Martin. Hvad var det? Må jeg høre? Nej, det var der, hvor vi... Hvor vi blev enige om, vi ikke skulle kalde dig Martin længere. Hvad var det for et møde? Det var ikke noget med. Det du ikke var med til. Ja. Jeg er lidt på fornemmelsen, I gør, laver ting, I er med. Det er bare pisse. Ja, så når vi skal aftale, om vi kalder dig noget andet, så... Så er det en fordel at være der, i hvert fald. Ja, det er... Sådan, så har jeg sat sukkerrøg i hvert fald. Så skal jeg bare have en masse sand sat ned. Jamen, jeg har 4 diger på mig. Nice. Jeg er altså død med diamant på mig. Så prøv lige at løbe op i kisten, inden du gør det. Ja, du gør det. Ja, det her guld her. Kan det bare lige se, der er en fælde ned under guldet? Nej, jeg tager mine forholdsregler. Lige sådan. Nå. Ej, hvor er jeg sulten. Prøv med det der mad. Jeg kan ikke huske, at man laver et batteri, mand. Tænd i... på 1 og 4 og 3 og 6. Og redstone på 2 og 5, og så et en kobberledning på 8. Ah, den der kisterum. Det er der med at snakke ind over, når man prøver at forklare munden, ikke? 1 3. Ja, 1 3 4 6, ja. Der er muter snart Martin. Og 5 og 2, der er kobber kabler. Nej, der er redstone, og så 8 er det kobber kabler. Nå. Jeg fik tingene igen bare rolig. Så det er derfor det ikke virker. Sådan der. Jeg skal bare lave 4 af. Eller ja, eller noget i den du i hvert fald. Se hvor fint vi får startet det her ud nu. Så. Så er det næsten fint til at starte ud med. Vi har 7 minutter tilbage. Sådan. Så, det var 4 batterier. Yay! Var det 4 batterier? Nice. Så skal du jo bare lave det til generator. Hvad er den der? Jeg skal bare have en masse jern, men det har jeg ikke fået endnu jo. Steven... Det er stille, vi har fundet så meget til. Så kom ned til mig, jeg har 47 på mig. Jeg tør ikke gå ned til dig helt alene. Men jeg står godt sted. Uden en voksen eller noget. Steven er også farlig. Jeg har 1000 tungsten på mig nu. 1000? Nej, jeg har tungsten. Jeg tror du sagde 1000 tungt. Men generator, det bruger man til at lade batterier op med blandt andet, eller hvad? Du kommer ikke med, vel, Mange? Ja, det brænder du kul. Nej, jeg er lige ved at lave. Og laver du? Lyst til, fordi jeg render rundt ved lave. Ja, okay. Der laver du kul til strøm, men du skal opgradere dem med det samme. Til vandmøller. Nå, okay. Så bruger du... Ja, det kunne næsten... vi har jo faktisk diamant nok, Steven. Til at lave de her tilbrugsfrejse med det samme. Det er nice. Det du fandt så meget. Jeg er mega dygtig.
Så må det, hvis vi kan lave den hernede ved søen, så vi laver alt vores, det der genererer et eller andet hernede. Nå, vil du lave et værksted dernede nu? Jamen, Peter han kom til at lege med sin mærkelige pickaxe, så han lavede sådan et hul i væggen. Nå. Som vi så ikke fik rettet, det kan vi bare bruge til et eller andet. Det er lige om på den anden side af bakken. Jamen, jeg har set. Ja. Nå, jeg skal over en kaktus og noget mad og sådan noget. Alt muligt lækkert. Alt muligt lækkert. Du laver bare en egen ovn. Ja. Wow! Der var en sø der. Er Martin stadig? Jeg synes godt nok, han er blevet stille. Ja. Det er dejligt. Eller han blev hentet i dagplejen eller noget. Ja. Ja. Det kan være. Ja, så vælger mor der bare lige at få styr Martin igen. Så det var faktisk ham, der blev hentet. Ej. Hvad har I snakket om? Ikke noget. Hvad var det, jeg var i gang med? Nu kan jeg ikke huske, hvad jeg skulle. Ej. Jeg skulle have gang i noget... Hallo? Hallo? Ja. Var det ikke Peter, der kom der? Hvad snakker du om? Okay. Nej. Okay, jeg har én generator nu. Yay! Nu skal du bare lige lave den om. Hvor fanden har vi lagt kaktus ind? Vi skal lave noget raffinier. Nej, generator. Yay! Yay! Nu må det være, ja. Skal du bruge refined iron? Jeg skal bare bruge... Jeg kommer lige ned til dig. Eller skal du bare bruge normalt? Nå, no, 2 sekunder. Jeg vil forske, eller jeg vil... Nu. Pris på, du står sikkert. Nu gør du. Nice. Der, du kan lige tage noget af det her med op. Jeg har lige, ikke meget plads. Jeg har ikke meget plads. Vi behøver ikke at bygge et quarry, men vi har Steven. Vi får ikke så meget kul, eller hvad hedder det, kobbelstone og jord og sand ud og sådan noget. Hvorfor har vi så meget tungsten over? Vi har 5. Det er fordi, vi har hentet det. Nå, men hvis vi smider equivalent exchange på, så kan vi få mange diamanter. Hvor mange kan vi få? 5? Dobbelt så mange, det er 10. Åh ja, så er det 10 diamanter, det er faktisk pænt mange. Ja. Men skal vi hacke os ind på Rikkes computer og så smide det på et tidspunkt? Det tror jeg lige, vi skal snakke med Rikke også om. Nej, det er sjovt, når hun ikke ved det. Ja, det er endnu sjovere, når hun ikke ved det. Hun lægger jo ikke mærke til det, det er jo allerede installeret i hendes ticket. Ja, hun sidder da også på chatten og alt muligt. Hun siger da ikke noget. Hun siger ikke, hun har ikke opdaget, vi er her, tror jeg. Men hun har ikke engang lagt mærke til det. Så nu har vi en kaktusfarm kørende ned også. Der er 9 kaktus tilbage. Hov! 2 minutter tilbage, drenge. Præcis, Molle. Skal jeg lige løbe med til dig, Steven, og så lige sige... Er du sikker? Nej. Nu er jeg. Åh nej, skal vi ikke få noget af det her med? Det? Jamen, der er lave under jo. Ah, okay. Tror jeg. Prøv at se. Nej. Fuck, det er stort det her, mand. Sindssygt. TP pot. Åh, du tæt på. Var du ved at dø? Nej, du var bare lidt tæt på lave. Fuck af, det er stort det her, mand. Der er uran derop. My man. Jeg kan ikke finde ud af at komme op herfra. Nej, jeg kan ikke komme. Fuck it. Jeg har aldrig nogensinde set Rikke skrive det der. Smoke weed, det er det. Og vi har det på video nu. Nå, men vi skal næsten til at opslutte det. Ja, men til næste gang. Hej. Det er sørgeligt. Blåring, over and out. Indtil næste gang, farvel. Hurra!